Med YouTube. I dag vil jeg åbne pakker for 1550 FIFA points, og yeah, jeg kunne åbne den pakker. Lol. Skifter den ikke ind på webappen? Nej. Fuck reklame, så skal jeg have sådan en japserpakke, det gider jeg ikke. Det er bare en mega sejt hold, jeg har der. Så. Fed medaljepakke. Så åbner jeg kraftedeme, når der fandme Di Maria inde foran her. Du skifter den. Di Maria inde foran. Fuck noget lort. LOL. Er ham der igen på ham? Eller var det i sidste uge? Fuck noget lort. Fuck det. Fuck det. Næste pakke. Eller ikke Tim Cahill, han er det igen. Nej. LOL, hvorfor er der 2 Tim Cahill pakker? Og så en japser, hvad sker der? Du skal have en Vidal ved siden af en japser. Så er man. Er du sikker? Jeg fik en inform Rodriguez på. Så får jeg en inform til Maria på det. Der er den sgu. Det er bare en næge. Skal jeg Vidal bare kapser? Dal. Ej, hvis der kommer en Sharawi-pakke, så åbner vi det. Der er ikke. Der kom El Sharawi, Vidal og Messi. Go for it. Det der animationen kører. Higuain. Han er det med en sindssyg spiller. Så får jeg en sølv. Og ham her, han er det med vild. Yes. Ham der, han er grim. Capoue. Ja, jeg går Higuain for. Det gider vi ikke der. Sådan der. Ham der, han var det med gå for noget. Der. Det må ham der vil næsten også, når han er så grim. Kviksel. Hvor det pakker. Jeg tager mine penge. Hvor det pakke. Fed Vidal-pakke. I'll take that. Skip. Fuck Cole. Han er bare beast, han er. Selvom han er Chelsea-spiller. Kæft, han er langsom og grim, mand. Mikel Gonzalez. Nej, han er Helmes. Nej, han er også grim. Han er også grim. Prøv at se, hvor meget du kan kviksælge for det hele. Så resten vil heller ikke noget være i den her base. Jo, ham der, han kunne godt være noget være, kunne han? Ja, det er min mor. Ham der, han var også inden for ham sidste uge. Eller er det den her uge? Kan man tjekke? Nej, det er det ikke. Træk han. Nej. Han er ikke inden for den her uge. Lol, jeg har kun 500 FIFA points tilbage. Du har med 3 pakker. Ja. Nå. Er han inden for den her? Nej, han er ikke. Lille. 10k. Vise det, se mand. Bare prøv det der. Se om den vender sig. Den skal vende sådan der. Skal jeg lige se her. Jeg har jo 150 tilbage efter. Så skal der have en medaljepakke. Ja. Go, nigga. Go. Fuck. Ham der, han fik. Ham der, han er beast, men han er ikke værd. Han er ikke noget værd. Der er 2. Garay. Han der. Skal gå have sådan 100. Han går for 700. Hvad går han for 4? Chatten, han går sikkert også for det. Kom der. Han er ikke blevet instant solgt, han er lord. Fuck han er. That's face. Ja.
Go to store. Det er fuck. Hvor er han i Danmark? Der er ham, der er som vi sidder På hvilken side? på den venstre side. Nå, så skal han være på 5 kvadrat. Han er den billigste, hva'? Så er det jo mere afstand. Fuck noget lort, der bare ikke kommer i et alpakke. Så. Squaw. Oh. Der. Men så er det fandme sådan en klamme ind der. Det er det der. Jeg når det aldrig. Så vi den pakke, der ikke kom på godt. Hør du hvad, jeg rage, og hvis jeg ikke får noget godt. Fuck noget klamt noget. Det kan være en weird spiller. HBK? Fuck it. Nå. Nå. Der er en duplicate. Køkom. Den er der ikke her. Så bruger man money til flipbacks. Nej. Står nok her. Det er fremsøg. Storm my cloud, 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 og pixel. Så. Vel alle sammen, det var pisse elendigt, og så er det her pis, fordi at jeg mister alle mine penge. Fuck, jeg er